Jesper, jeg har jo været forbi dig tidligere og få den her fine runesten her. Og jeg har været forbi Lisbeth Emer over på Nationalmuseet, og hun ville gerne lave sådan en rigtig fin runeindskrift til mig. Og jeg har jo fundet ud af, når jeg nu sidder og kigger på Lisbeths tegning, at der er utrolig mange runer. Ja. Ja, og min arm er jo altså ikke så stor igen. Ej, det bliver nok lige lidt for meget. Ja, lige lidt for lidt plads. Ja. Ja. Så jeg har faktisk en tanke om, at jeg vil rigtig gerne flytte runestenen, eller en ny runesten, ned på mit ben. Ja, det så, synes jeg er en glimrende idé. Der er mere plads dernede, om ikke andet så, og boldre sig ned. Og jeg er jo ikke bange for størrelsen. Jeg har jo bare sagt, at du får det til at passe på benet. Ja. Så du behøver ikke at være bange så for... Så det er fra... dog ikke. Men altså, jeg tænker i hvert fald fra knæ og ned efter, at det er en god sådan grænse. Det at sætte skal det også være, for ellers så bliver det for småt. Ja, lige præcis. Ja. Hvor lang tid tror du, så noget kommer til at tage? Det kommer vel til at tage fra 10 minutter til resten af dagen. Ja, jamen, det er så fint. Jeg har sat resten af dagen af til, at jeg skal ligge hernede. Der er aldrig fundet et skelet fra vikingetiden med hud på, så man mangler et endegyldigt bevis på, at vikingerne var tatoveret. Til gengæld kender man tatoveringer fra andre kulturer i samme periode, så det kan ikke udelukkes, at vikingerne var tegnet på kroppen. Så tegner den lige helt ren, så er vi klar. Fedt. Fordi nu er den ved at være, hvor den skal være, håber jeg. Det ser vi, når vi står her. Det ser vi, når vi står her, ja, præcis. Fedt. Og jeg synes, det er super flot, at den er kommet, at den faktisk er kommet ned. Ja. Jeg var lidt i tvivl, om vi lige skulle helt ned på foden her, med den sidste krølle der. Ja. Det kunne man godt, men... Der er i hvert fald lige noget med proportionen, der jeg skal lige præcis have styr på. Ja. Men ellers ser det godt ud. Der er fundet en skriftlig kilde, der kunne indikere, at vikingerne havde tatoveringer. Det er den arabiske diplomat Ibn Fadlan, der skrev, fra fingerspids til hals har hver af dem en samling træer, figurer og lignende. Det er rusfolket, han snakker om, som forskere mener, har været handelsrejsende vikinger. Jesper, hvor lang tid har du tatoveret? Jeg kom i lære i 97, så det er jo snart 20 år. Ja. Så du har lavet rigtig mange tatoveringer? Jeg har lavet rigtig mange tatoveringer. Ja. Holder man mandtal, eller... Ja, op til et vist tal, og så tror jeg, at man stopper med at tælle. Ja. Og man kan sige, de senere år, så er det jo mest store tatoveringer. Ja. Det tager jo lang tid at lave færdigt, så... Ja, selvfølgelig. Og er det primært de her håndstukne tatoveringer, eller har du også maskine? Jeg laver også maskine, ja. Ja. Så det, man kan ikke sige, det er primært. Det er ved at være... meget, der bliver lavet på den her måde, men det er jo også, altså, det er måske lidt omstændigt at få lavet et gudeportræt i håndstik. Det skal i hvert fald være stort så, ikke? Ja, lige præcis. Og man kan sige, at jeg har arbejdet med den her teknik de sidste 8 år, tror jeg. Ja. Så jeg har nået at få lavet en del med maskiner også. Ja. Men jeg tænker, der er vel også stilarter og sådan nogle ting. Altså, nu er der rigtig mange vikinger, der kommer til dig og bliver tatoveret. Ja. Så har du sådan, er det sådan den nordiske stil? Eller, det er primært det, jeg er specialiseret i, ja. Ja. Så det får jeg lavet en del af. Ja, så de forskellige stilarter, der jo findes fra altså Jellinge-stil, Ringrike-stil og sådan nogle ting, det er noget, som folk sådan ligesom... Altså som regel, så kommer de med et eller andet, som de godt kunne tænke sig, og så laver jeg noget ud for det. Men ofte så kommer folk jo efter den stil, jeg tegner. Ja. Så det er ikke så meget. Altså selvfølgelig er der noget, der bliver lavet ud fra fund og sådan noget, men det er jo mere sådan moderne nordisk stil, man laver, ikke? Jo. Fordi det er jo mig, der ligesom visualiserer, hvad folk gerne vil have, ikke? Jo. Og tilrettelægger på deres krop, kan man sige. Ja, lige præcis. Ja. Jeg laver mest frihånd, så det bliver tegnet direkte på folk, ligesom jeg har gjort på dig. Jo. Og det gør jo så, at det bliver helt unikt, i stedet for, at det netop bare er noget, der
bliver printet ud og klasket på. Ja, ja, så det er ikke katalogarbejde på nogen måde. Nej, overhovedet ikke.